Ja, er du med? Jeg hedder Max Tulle Dinesen. Jeg er skovløber fra Naturstyrelsen på Langeland. Skovløber er lidt naturens pedel. Det er lidt vores allesammens pedel ude i skoven eller ude i naturarealerne. Vi ser dem ikke rigtigt, men vi ved bare, at der er nok nogen, der gør noget. Som skovløber består mit arbejde af egentlig at følge med, hvad der sker herude i skoven. Hvad der inden, hvad vi skal. For eksempel, vi går til vintersæsonen, jamen, så begynder vi med at skove træer, altså vælte træer og sælge dem til savværker og lignende. Jamen, så begynder vi så den periode ved at være over, jamen, så går vi så ind i forårsperioden, forsæsonen, jamen, så tynder vi ud for at gøre plads til de arter, der er blevet bestemt, der skal være. Så når den periode ved at være over, så går vi jo så ind i vores forberedningsperiode til publikums, altså det er alle mulige mennesker, der kommer ind for hvoren. Og skal ud og besøge naturen, jamen så gør vi klar til, at de kommer. Altså indrykningssæsonen der i maj måned, der skulle vi gerne være ved at være klar til, at vi har malet pælene, vi har trimmet alle bålpladser, det hele det bare lige står. Det er lidt mere skarpe og indbydende, så folk ikke begynder med at lave ulykker og alt muligt andet, og ikke føler, at der er velkomne, men der faktisk har været en eller anden forbi og gjort noget, men vi bare aldrig set ham. Jamen det er jo fint. Det var det. Næste opgave. Så kommer vi så ind i sommerperioden. Ind i sommerperioden, det er så der, vi begynder med at slå en masse græs og lave arealpleje på de lysåbne arealer, fordi at der har forårsgræsset, det vigtige græs for dyrene, det har været forbi, og kiden er blevet sat, og de her ting, og det er også på det tidspunkt, det er nemmere at være om på de lysåbne arealer, fordi det er delt ulme med varmt at gå ind i skoven med en motorsav, og de her ting. Så på det her tidspunkt begynder vi med at lave de her opgaver. Og der begynder vi også med at lave arealpleje og busktrimning med buskrydder på bakker og de her ting, som også kan forekomme om vinteren, men sandsynligt mest i forsommer, eftersommer, sensommer. Og højsæsonen, altså der er også, hvor alle har ferie, der er vi også herude og varetager som regel turismen, der er i skoven, altså publikummet. Så kommer vi så hen imod september og nedadgående sæson. Jamen det er den sæson, hvor vi enten begynder med at plante, eller vi har gjort det i forsommeren, i foråret. Men det er så i, som regel september til vinter, vi går og planter og ser på, hvad er det så, vi skal til at efterkomme. Hvad har vi glemt i forsommeren? Eller hvad var det lige, vi ikke nåede? Der er der lige en lille periode sådan deromkring, hvor vi sådan løber efter de ting, vi ikke nåede og havde lyst til. Eller for eksempel, hvis nu at det havde været helt vildt vanvittigt vådt forsommer, vi ikke kunne være på de arealer, jamen så kan det være, at vi kan komme efter det til sensommer og efterår, inden sæsonen med regn virkelig sætter ind. Så går vinter i gang, og så kører hjulet bare jo. Så starter vi forfra med skovning. Så starter vi fredag morgen med at køre ud og kigge til noget vandløb, for at sørge for, at der er gennemstrømning, så vi ikke får noget overflod på vores stranding. Så vi kører lige ned og kigger til det. Jeg håber på, at der ikke er alt for meget at lave. Men det kan være, at der er rigtig meget på grund af, at nu begynder de forskellige fugle med at lave reder og alt muligt. Så kommer der masser af siv og strå, der bliver løsnet fri, og det tager jo med strømmen. Og så går det jo hernede af, hvor vandet flyder ud. Hvad er vi skulle resten af en her? Det håber jeg ikke.
Skal ske det. Det her. Det kommer jo fra arealet, så det bliver på arealet. Lige minus det plastik. Det kommer godt være, at jeg er allerede på næste fredag. Så vil jeg skære sådan noget som det her væk, så jeg kan komme til. Og arbejde bedre her. Jeg havde ikke glemt, der var to udløb. Jeg havde lige været forbi og set, det var det der. Ene udløb, men der er to. Det er også noget nemmere at se heroverfra. Ja, jeg kom gående den anden vej rundt. Nå, men så kan vi gå på den anden side og kigge. Jeg har sådan en gennemsnitlig en gang mellem fredager, hvor jeg har sådan en, kalder jeg det en opsamlingsdag, hvor jeg kører rundt og beser alt muligt. Har nogle ting, jeg ved i baghovedet. Der er ingen anden, der har ringet til mig og sagt et eller andet. Så prøver jeg lige på at komme ud og se sådan en opgave. For eksempel med, at der er en bålplads, der ser ud til, at den er overfyldt med aske. Jamen, så kører jeg gerne ud og lige og tjekker, at den er overfyldt, og jeg har lige en skovl med. Så får jeg lige den. Klik! Så er der så en anden opgave, der lå en eller anden træ over fru Jensens marksti. Jamen, er det vores træ? Ja, det var det. Jamen, så tager jeg lige ud og saver den op, så der er fremkommeligt. Jeg ved, at jeg skal ud og fodre nogle heste, fordi lige nu, der ser det ud til, det er lige det, der trænger til nu, jamen så er det helt klart. Den der opsamlingsdag er virkelig, virkelig speciel for mig, fordi den får lov til at rydde mit skrivebord rent. Sådan til at jeg kan sige, på mandag, så kan vi så starte fra, hvad den reelle opgave er for den her sæson. På den her tidssæson eller år. Og mere papir. Hvad er en god anbefaling, du kan give til folk, der søger steder som det her? Jamen det er det her med cigaretter. Ha' en cigaretlomme, ha' en cigaretpose, et eller andet. Tag det lige med jer, tak. Altså, det er træls, at jeg skal bruge tid på det her, i stedet for at gå ud og lave noget fed natur, og lave noget pleje på et eller andet areal, at vi bruger tid på det her så meget. Det kunne være fedt, at vi bare kom her og sagde, nej, det så da okay ud, og lige bruge 2 minutter, ikke 10 minutter, ikke en halv time. Nu skal jeg også afskaffe den her pose bagefter. Det var rart, at folk lige tager med, hvad de tager ud. Sker det, at de her opsamlingsdage, de må blive udskudt eller rykket? Det sker, at på opsamlingsdagen bliver opsamlingsdagen udskudt på grund af den opsamling, jeg er i gang med. For eksempel hvis nu, at jeg er ude og bese et strandareal, hvor jeg får at vide, at der lå noget net, om jeg ikke lige gad at slippe det med op. Og så er jeg lige beset, at der ligger også en sæl. Åh nej. Jamen, så begynder jo så en proces med at processere den her sæl her. Hvad skal der ske med den? Hvor skal den hen? Er den syg? Er den ikke syg? Lider den? Lider den ikke? Så bliver min opsamlingsdag egentlig brugt hovedsageligt på det. Eller at vi er i gang med en opgave, der er virkelig vigtig, at den bliver færdig. Og så er jo så på den opgave, så bliver min opsamlingsdag udrykket til næste fredag. Okay. Men når man så udskyder sådan en opsamlingsdag, bliver det så en længere arbejdsdag den næste fredag, eller? Det bestemmer du selv lidt. Men som regel, så plejer jeg på, hvis at jeg har sådan en, hvor jeg kan se, at okay, nu rører den opsamling. Altså, jeg kommer ikke rundt på alle arealerne det i dag. Jamen, så er det i baghovedet. Så hvis der kommer en Teams, jeg kan ikke lige komme til det møde, eller han kan ikke lige ringe til mig, lidt entreprenørmøde først ind på det her tidspunkt, så har jeg det lige i baghovedet, eller på min lille note. Jamen, så kører jeg lige der forbi, og lige får opsamlet det, der jeg ikke fik samlet op. I fredags. Kan se, der ligger sådan en mødingsstak lige der. Det er hængsten, der skider i stak. De skider jo gerne. Nogle gange kan løbe forbi sådan en stak, så lige en, der vender tilbage og bakker op i den, og lige affyrer en pære eller to, og lægger oven i stakken. Og lige så stille bliver den her stak så større og større og større, så lige sådan en kæmpestor myretue til sidst. Man kan også se, at så nogle af hængsten, de går så bagest og hen og dufter til det her afføring. Det er simpelthen, de dufter til hinandens velbefinding. Så det er lidt sjovt også at følge med i. Men det ser ikke så godt ud. Det betyder rigtig meget for mig, at der er en vis frihed i mit arbejde, fordi hvis jeg ikke kun kunne lave den opgave, jeg er blevet sat på, selvom det står og brænder ved siden af mig, så vil jeg ikke kunne være i det. Fordi det der med, at jeg kommer ud, jeg skal måske, der ligger en gren et eller andet sted, eller der er et træ, der er væltet, men jeg kommer ud og ser, at det træ, der er væltet, men jeg kan se, at der er noget andet, der er på vej, og dit og dut. Men hvis jeg havde fået ud, at du må kun tage det træ, og så skal du køre til der og lave dit og dut, og så skal den der opgave også løses. Men jeg kommer ud på et areal og kan se, jeg tror, hvis det lige skal bruges en halv dag her, før jeg kan køre videre. Og så sige, tjek, nu har vi tjekket arealet af.
Så på den måde bliver mange opgaver også forskudt. Jeg valgte at blive skovløber, fordi jeg godt kunne lide at være på min farfars gård eller i min mor og morfars sommerhus. Min farfar, han havde med travheste at gøre. Mor og morfar havde bare et sommerhus, men det var et sommerhus i Vejers. Og det var utrolig idyllisk, så jeg kunne rigtig godt lide at være ude i skoven og lege. Og så gik det jo så med tanken, når jeg blev ældre, og måske skulle jeg være landmand. Så var jeg ude i landmandspraktik, jeg skulle ikke være landmand. Så kom jeg på, hvad hedder det, i 9. 8. klasse, kom jeg på sådan noget praktik som i skovarbejder i Marbæk. Ja, i Marbæk, hvor vi arbejdede med pyntegrønt i en par dage. Det var da meget interessant, selvom det var røvkedeligt at pyntegrønt, men det var da meget interessant at få lov til at komme med ud og lave den der kaffepause på synsbottet og være ude egentlig og høre, være herude. Det kunne jeg godt se noget i, og så arbejdede jeg med efter det, og så fandt jeg så ud af, at jeg måtte jo rejse til Kolding på daværende tidspunkt for at få min grunduddannelse. Og derefter skulle jeg så til Nødebo, Sjælland, for at få min hovedforløb, fordi det var det eneste sted, de foregik. Så det var sådan lidt, hvis du ved det her, så skal du også vide, at du skal rejse efter det. Men det fandt jeg også ud af, at jeg gerne ville, og jeg var meget heldig at få en læreplads på første sted, jeg søgte. Og så startede det bare derfra. Jeg er blevet udstationeret i Sydlangeland 2015? Nej, 16. Nu kan jeg ikke huske det. Nå, anyway, jeg startede hernede for 4,5 år siden. Og så er jeg lige så stille begyndt med at lære arealet hernede at kende. Hvordan arealet det ånder, og kan arbejde med mine skovfoder og funktionærer. Om hvordan, hvor vi skal være, og hvilke opgaver vi har, på hvilke tidspunkter af året. Og hvordan menneskerne, eller publikummet, det er så jer, I kommer ind rundt omkring, og hvordan I er i arealerne. Og så hvordan vi kan så sørge for, at arealerne lever op til både vores krav og jeres krav til, at vi kan være her alle sammen, og naturen selvfølgelig også trives. Hvorfor lige Langeland? Jeg søgte stillingen på Langeland, og da jeg var hernede første gang, så håbede jeg virkelig på, at jeg fik jobbet, fordi jeg har aldrig set Langeland, før jeg kom herned. Så jeg forelskede mig rigtig meget i området, da jeg kom hertil. Og derfor var jeg så glad ved at få stilling, at det jo ikke var noget betænkningstid, da de ringte mig op og spurgte, vil du godt have den? Mener du det? Mener du seriøst, at du godt vil flytte fra byerne og ned i Ingemandsland? Ja, det gør jeg. Og hvor længe har du så været her? Jeg har været her 4,5 år her nu her, og her til sommer er det jo et helt femte år, jeg har været her. Jeg vil sige, at stedet det har virkelig vokset på mig, og vokset med mig. Jeg kan virkelig mærke, at jeg lærte at ånde med naturen hernede, hvordan deres rytme er. Naturens rytme hernede. Og så er der sådan et udsigt som det her, når man kører rundt i et hjørne, jo, det er jo fedt. Har vi ikke? Det er ristingen, vi har derovre af. Det kan være, vi når derude i dag. Langeland og Langelands natur, det er jo meget forandrende, fordi at når jeg er nede sydpå, så er jo Langeland de vilde heste. Sydlangeland vilde heste, og så er der altså Sydlangeland hattebakkerne, Sydlangeland fortet. Så det er det, der er nede på Sydlangeland. Så trækker jeg så lidt ud til Ristinge, og så kommer jeg ud til Langeland badestrand, Langeland sandstrand, Langeland små klitter. Men så er jeg på et nyt Langeland, men stadigvæk Langeland. Så træder jeg så helt op nordpå, hvor jeg også har opgaver og arbejder. Så er det jo lige pludselig Langeland urskov, gammel store bøgeskov. Og, jamen, der er sådan hele møllen rundt, men det er bare forskellige steder på øen. Så man sådan kan køre øen rundt, og så opdager man egentlig en øen på ny igen.
Vi så måske lige været en halv sæson væk fra arealet, kommer tilbage på en ny sæsontidspunkt. Ej, det er også fint her på det her tidspunkt. Herovre på den anden side af Bagenkop, der har vi også en flok hængste, og altså kaldt heste, vilde heste. Det er det område, hvor at vi startede det vilde hesteprojektet med at sætte nogle heste ud på. Det har så udviklet sig, så vi også har fået det andet, som vi kørt fra nu. Og herover har vi nu omkring 34 hektar på Stranding, hvor de går og græsser og prøver på at holde det nede. Vi faktisk har hestene gjort et formidabelt job ved at græsse siv af på arealet. Det er rigtig fedt at se, hvordan det udvikler sig på den måde. Og nu er det så også blevet mit hængstepensionat, det vil så sige, når jeg har nogle hængste, som jeg gerne vil beholde, eller vores avlshængst har været for længe på sin duty i vores avlsproduktion derovre, jamen så kommer de derover og får lov til at gå der i lidt logium. Lidt en idé, det er at kunne tage nogle af vores avlhængste tilbage om nogle år, og så starte forfra, fordi vi har fået nye hængste ind her, der, så det ikke er deres egen blod, de går og avler på, men så det sådan reelt er en ny, ren linje, de har. Så det er lidt fedt at også kunne følge med i, at man sådan på den måde sorterer i hængstene, hvem der går. Og også kunne følge med i, hvilket temperament de har. Og det er jo en stor forskel fra dyr til dyr. Det er så mennesker til mennesker. Ideen startede med de vilde heste, fordi vi manglede græsningsdyr og pakter til arealer. Og så tænkte vi, at vi må prøve på selv kunne finde en idé, og så kom vores daværende skovrider med nogle andre på den idé, der så prøvede nogle heste. Og så begyndte de med at researche ind til, hvilken art hest, hvilken sort hest, hvilken race hest, der egentlig kunne høre bedst til de forhold, vi har at tilbyde dem. Og der landte vi så på racen X-Mob Honey. X-Mob Ponyen er rigtig standhaftig, og det kan man virkelig se, når der er virkelig hård vinter. Hvor at man kan se, at hvordan sneen simpelthen ligger oven på deres pels i længere tid, end ligger på hustagene, fordi de er simpelthen så godt isoleret. Og så også deres bid og mængden af foderen, de har brug for, og hvad de kan tage og simpelthen omdanne til næring i systemet, det er også vildt at følge med i. For eksempel lindetræer, det er jo et gammelt fodertræ, hvor man har taget lindegrene. Det kan jeg se, hvordan de går på de her lindebuske. Vi har haft træerne stående, og så har vi væltet dem, og så busker de simpelthen op for ny, og hvordan de bare simpelthen spiser som slik, når vi går henad, hvor græsset begynder med at blive tørt. Men så de her skud fra de lindetræerne, de er stadigvæk helt friske og grønne, og dem går de lige på med det samme. Så, og så også, at de vilde heste, de trives simpelthen. X-Mob Ponyen her trives vanvittigt godt i det her areal, vi har. Vi har jo et årligt dyrlægetjek på dem, hvor vi fanger dem alle sammen ind og sætter dem i en klemmeboks, sådan til at dyrlægen kan behandle dem, hvis de har et sår eller et eller andet. Eller vi kan vurdere dem, hov, den der, den har et eller andet, som ikke er alt for godt. Skal vi have den i produktionen eller avlen stadigvæk, eller skal vi tage den ud af avlen? Fordi at den trives bare ikke godt. Også der, vi kan holde øje med hovene og magen og manke, jamen alt det der. Og vi kan vurdere bedre på hesten individuelt med en dyrlæge på stedet. Hvis du skulle beskrive Langeland til en person, som ikke kender Langeland, hvordan vil du beskrive Langeland? Hvorfor har du ikke været der endnu? Altså, jeg vil beskrive Langeland som The Shire, måske, for Ringenes Herre. Altså, sydspidsen, det der var nede, hvor du er nede og ser de der små bakker og hobithuller, der kunne være i alle bakkerne. Fordi, men det er ikke et hobithul, det er faktisk en grævling, der bor der, eller en rev. Og så kører vi nordpå, jamen, så kommer vi op til de her store, gamle træer fra Tranekær-tid og derefter. Altså, der er virkelig noget at komme efter af forskellige ting og forskellige synsmuligheder. Jeg tror, det er sådan, jeg vil beskrive det. Hvad betyder natur for dig? Det er jo mit levebrød. Det er jo meget, altså... Det er jo mit levebrød, men jeg kan rigtig godt lide at have lov til at have en finger med i spillet om, hvordan vi forvalter naturen, og vi arbejder med naturen for at få fremmede den naturlige proces med naturen. Altså natur. Det betyder næsten alt. Fortæl om en oplevelse fra dit arbejdsliv, som stikker lidt ud.
Ej, en af dem er ret sjov. Mange af dem er. Nu skal vi bare lige tage vel en. Jeg fik en opringning. Jeg sidder fast i gruset. Min hofte er faldet ud. Nå ja. Jamen, hvad skal vi gøre ved det? Så må jeg jo køre ned og hjælpe den her lokale eller person, der havde bøjet sig, hans falske hofte, eller var klikket af, eller hvad det er, hoppet ud. Han lå så i gruset ved stranden. Jeg kom ned i min firhjulstræk på daværende tidspunkt. Ja, du er stor, jeg er lille, det kommer ikke til at ske. Så måtte jeg jo køre hjem og hente traktoren, og så skovle et stykke pensionist op, og køre ham op til ambulancen. Det var sådan lidt en... Det er en lidt federe, det er sådan en oplevelse. Det sjoveste, jeg har fundet herude på vores toiletter, det er godt nok på begge, eller alle vores toiletter her sydpå på Resting og nede ved Dormundsklint, vi også kom ned på senere. Det var jo brugt sexlegetøj til den helt store shop. Altså, der var alt, hvad hjertet begærer, eller hvad end. Det var virkelig weird. Jeg fik fyldt en sort sæk til to. Det var simpelthen så weird. Men det var en god weekend. Det kræver, det kommer jo an på, hvad stedet forlanger af dig i ansættelsesforhold med, om du har uddannelse som skov- og naturtekniker. Men det kræver virkelig, jeg vil mene, det kræver disciplin, hvis du er et selvstændig eller selvkørende i for din virksomhed, eller hvem du arbejder for, så kræver den her disciplin med at mødepligten og stoltheden i dit arbejde. Stoltheden i at sige, jeg har været der, og det kan man se på den gode måde. Man kan se, at der blev ryddet op. Man kan se, at der har været den magiske skovnisse forbi og lige ryddet op og lige gjort sig det shinede. At man får den der opfølelse af, at man går herfra og siger, ja, jeg vil godt tage på teltur her om 2 timer. At man kan gå derfra sådan på den måde og gå og føle sig stolt af, hvad man går og laver. Og føle sig faglig, altså have sin faglighed med sig. Og viden, at man ved, hvad man laver og hvad du arbejder med. Så også en helt almindelig interesse for faget af naturen. Altså det med skovløber vil jeg også godt sige lidt med en disciplin. Det er lidt ligesom, at man står op klokken 7. Man møder klokken 7, som alle andre samtidig. Men man møder dig selv. Så det er ligesom at have sådan en lille virksomhed, man selv styrer. Men du har en eller anden, der korrigerer dig rundt omkring i landet og opgaverne. Du har en eller anden, det her er udgangspunktet. Og vi prøver på at arbejde dig hen af. Og så sker der jo, opstår der situationer omkring min plan om, hvordan ugen skal forløbe. Og så er det jo det her med møde op, få udført opgaven. Det kan godt være lidt ensom her og der. Men så kan der snakke med fuglen. Ellers har jeg 2 hunde, der står derhjemme og er altid glade for at se mig. Er der en bestemt arbejdsopgave, der bare er den fedeste eller den sjoveste? Eller? Helt klart, så er det jo sådan noget med at sige, jeg er skovarbejder. Så der er jo noget fedt i at sige, nu går vi ind i den sæson, hvor frosten kommer, og jeg kan mærke, når jeg går ud på bilen og lige skal tænde den, og lige sidder og handler en halv kop kaffe, inden jeg kan køre, og frosten er af, kommer op i skoven, og kan bare mærke den der frostklare luft, og så bare start saven, og det siger, rrrr, og så er der bare larm af helvedes til, men det er sådan, det er. Og så når man så slukker den, og tager høreværden af, kan man bare høre fuglene lidt omkring en, man kan høre frosten, det gnister i jorden, og træerne, der stadigvæk synger, fordi at de lige har væltet, og det ligger sådan lidt i skovbunden. Der er sådan en speciel uro i skoven, der er virkelig speciel. Det er sådan en, det er en fed følelse. Men så er der sådan, går vi på den helt anden side og siger, jamen nu har vi så stået her og plantet hele dagen, nu er jeg godt nok ved at være træt af at høre på fuglene. Jamen, så er det jo det her dejlige teknologiske ting, jeg kan tage sådan nogle Bluetooth ind i ørerne, og så kan jeg gå og høre en lille lydbog, mens jeg går og planter træer. Det er også, så bliver man helt sådan, nå ja, jeg er på arbejde, men det er da meget spændende. Skovløber er jo vigtigt, fordi at pedellen, hvis der ikke er en skovløber, så er det også svært at holde øje med arealerne med fingeren derude, og så også lige have ham der kan blive ringet til. Kan du ikke lige smutte forbi, fordi vi ånder jo i hverdagen, vi ånder i vores arbejdsliv, og det skal virkelig kunne ånde vores fag, så derfor kommer vi også rundt omkring, og vi kommer ud til folk. Folk ved godt, hov,
det er da lige den lokale skovløber, ham kan vi lige spørge, eller vi kan lige ringe, så kan vi lige høre ham til råd, så kan han sikkert sende os det rigtige sted hen. Altså, det er mange dage, hvor jeg kan næsten sidde, hvor jeg møder på arbejde, kører til min opgave, og så modtager jeg bare telefonopkald. Hele dagen lang. For at lige fortælle folk, nej, det er der, du skal hen. Og nej, det er ikke okay at køre ind for at smide din campingvogn af, og så køre ud igen. Det er ikke okay. Eller, ja, et vildt spørgsmål. Altså, der er mange spørgsmål, der bliver sat til mig, hvor jeg godt ved, at jeg kan svare, men det er egentlig en anden en, der burde svare, men han har sikkert også optaget. Så kan jeg lige så godt tage til den. Vi kørte jo lidt før i dag, da vi kørte ud til vandopgaven. Der kørte vi ned på den her vej, og der var ikke nogen hestene på daværende tidspunkt. Men de har jo fire ben, og de kan flytte sig. Det er jo lidt vildt, ikke? Se! Der har vi dem, og to føl lige frem. Kan du prøve os at snakke lidt mere om den her ændring, der er? Fordi eventuelt komme ind på, hvor mange skovløber er der på Fyns område? Ja. Ja. Har der været i det her område her? Nå. Sådan som jeg har fået fortalt af min kollega, der har været her, de der, you know how many years, der har der været nogen omkring 10-11 stykker hernede sydpå, hvor jeg er en nu. Så på et tidspunkt har der været meget mere folk i skoven, men folkene er blevet udkonkurreret af maskinerne, fordi maskinerne kunne faktisk producere det mere. Og derfor har man så satset på maskinerne, og reelt så kunne vi jo godt være flere skovarbejdere. Men vi skal også huske på, at vi skal også have skov til både skovarbejdere og maskinerne. Så det er sådan lidt en meget svær balancegang med, hvor mange skovarbejdere skal være, og hvor lidt skovarbejdere skal være. Men vi vil da rigtig gerne have flere. Men det er jo sådan en personlig holdning. Jeg vil godt have flere kollegaer. Men altså lige nu så synes jeg bare, at vi løber stærkt. Eller vi kører langt for visse opgaver. Men det er jo sådan, som det er. Og det skal nok komme til at være i lang tid fremadrettet. Vi kan se, at de sidste 10 år er der sket en udvikling på, at vi kommer nærmere på naturnær drift på vores arealer med, at vi ikke har kørt lige så hårdt ind i naturen med store maskiner for at køre rovdrift på naturen. Vi er gået mere og mere over til at sige, jamen nu skal det bare være naturlig skov, vild skov, fredet skov, urskov, de her nye termer, der kommer til, med at vi prøver på at komme skoven hen imod, hvad den har været. Og det arbejder det så også mod fremadrettet, som det ser ud lige nu. Hvordan ser fremtiden så ud for dit vedkommende? For mit vedkommende ser fremtiden forhåbentlig dejlig ud, fordi jeg har jo et dejligt projekt med de vilde heste. Så jeg føler, at det projekt det kører rigtig godt, og det er godt kørende, og det er egentlig noget, vi kan udvikle på landsbasis for at hjælpe og rådgive andre med, hvordan man opbygger et areal, som vi har, og så også få det ud og blive brugt noget mere. Tak for i dag. Ses igen på Langeland.